Velkommen til dagens episode. I dag stiller vi et vigtigt spørgsmål. Er samfundet klar til at tage imod tidligere kriminelle, og hvordan påvirker fængslernes miljø egentlig resocialisering? Med mig i dag har jeg to mænd, der begge har siddet flere år bag tremmer. Torben Hein og Kurt Nielsen. Velkommen til jer. Tak. Tak, fordi vi må være med. Lad os starte med det helt nære. Hvordan føles det egentlig at komme ind i et fængsel første gang? Det er som om hele kroppen lukker ned. Du går fra frihed til at være totalt kontrolleret, og med det samme begynder du ligesom at isolere dig. Ja, og hvis det så ikke oven i købet er koldt, klamt og mørkt, bliver det bare endnu værre. Jeg har siddet et sted, hvor væggen nærmest strøbet af fugt. Du føler dig ikke som en menneske, mere som et dyr i et bord. Men mange danskere tror, at vores fængsler ligner hoteller. Altså, I har fladskærm, eget bad, PlayStation osv. Det er bullshit. Det er noget, folk siger, fordi de ikke ved bedre. Jeg havde alle de der ting, og jeg var stadig ulykkelig, for du kan ikke være sammen med dine børn, din kæreste, din mor, alle vennerne. Altså, alt det menneskelige bliver taget fra dig. Det er væk. Præcis, og det er det, folk ikke forstår. Det handler ikke om komfort, det handler om frihed og relationer. Du vil give mig en lædersofa og en stor skærm, men vil stadig bytte det for 1 minut sammen med mit barn. Lad os tale om resocialisering. Hvad er egentlig det vigtigste, fængslerne kan gøre for at hjælpe folk tilbage i samfundet? De skal tro på folk. Jeg har en mentor engang, og han sagde, Torben, du er mere end din dumme. Det lyder måske banalt, men det var første gang, jeg troede, at jeg kunne noget andet end kriminalitet. Og der skal være noget stå op til. Hvis du har et formål, et job, et kursus, et uddannelse, så begynder du at se dig selv som noget mere, og det er der forandringen starter. Men når I så kommer ud, er samfundet så klar til at tage imod jer? Ikke rigtigt. Jeg fik nej på nej, når jeg søgte job, og folk ser jo kun det, du har gjort. Ikke det, du prøver at blive, og det er det, der er så fucking enormt demotiverende. Og det er præcis det samme med boliger. Mange steder siger nej, når de ser straffeattesten. Det er som om, du bliver straffet igen og igen, selv efter du har afsonet. Så hvad kunne samfundet så gøre anderledes? Ja, først og fremmest. Mød folk med nysgerrighed i stedet for fordomme. Spørg, hvad de har lært i stedet for, hvad de har gjort. Og så skal vi have flere overgange, mentorordninger, jobtræning og bostøtte. Du kan ikke bare lukke en port op og sige, så nu er du fri. Frihed kræver støtte, ellers går det fuldstændig galt. Tror I vil være der, hvor I er i dag, hvis fængslerne havde været hårdere, mere straffende? Aldrig. Hvis du bare bliver trykket længere ned, hejser du dig aldrig op. Du bliver bare bedre og bedre mennesker begår nye forbrydelser. Det er omsorg, der gør forskellen. Du skal mærke konsekvens, ja, men du skal også mærke, at der er håb, ellers har du intet at kæmpe for. Så det I siger, det er, at resocialisering starter altså længe før løsladelsen. Og det handler om det liv, du får lov at opbygge. Både bag tremmer, men også efter. Lige præcis. Ja, og det handler om, at samfundet tager sine mennesker bag fejlen. Tusind tak til jer begge for at dele jeres historier. Og tak til dig, der lytter. Vi ses i næste episode.